Når man starter op med Legacy, så ser familiebilledet sådan her ud fra start af. Herover står der født, dåb, død, begravet og død af, og jeg vil gerne have sat konfirmation ind i stedet for død af, og jeg vil gerne have det, så det står i kronologisk rækkefølge. Jeg højreklikker på feltet her og får menuen tilpas frem. Ud for dødsårsag er der et felt med 3 prikker i, og det klikker jeg på med venstre musetast, og så finder jeg begravelsesdato og sted og trykker vælg. Man kan også vælge at dobbeltklikke på begravelsesdato og sted i stedet for. Ud for det gamle begravelsesdato og sted trykker jeg igen på feltet med de 3 prikker, og der vil jeg gerne have flyttet dødsdato og sted ned. Den var her, og så trykker jeg vælg. Og ud for den gamle dødsdato og sted, der trykker jeg igen på feltet, og der vil jeg jo gerne have sat konfirmation ind, så jeg skal ned og finde en, der hedder begivenhed med efterfulgt med 3 prikker. Jeg trykker vælg, og så kommer man ind i masterliste for begivenhedsdefinitioner. Der kan man finde konfirmation med rullemenuen herover, og ellers kan man lige skrive konfirmation, og den kommer allerede ved, man bare trykker K. Trykker jeg vælg, og så står den her ude foran, og så vælger jeg lige et kort navn til den, konf, og så vælger jeg luk. Så kan man se, at det har ændret sig herude, og nu står der født, dåb, konfirmation, død og begravet i kronologisk rækkefølge.